Hej og velkommen til en ny episode af Minecraft, og i dag skal vi spille med Thomas selvfølgelig på den her isting her. Så hvorfor har du smart det andet? Hvad? Den der ting der var her. Det er ikke. Den er Jamen, det er fordi, at den ikke kunne passe sammen med det andet, så. Svær. Nå, men vi har simpelthen fået, jeg har fået lavet noget world edit på vores gulv. Og så er jeg begyndt på den fjerde af dem her dimser. Kan du hjælpe mig, Jacob? Ja. Du ved godt, hvad vi skal. Okay. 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 Og, men vi skal nok love, at vi bruger ikke så meget world edit, når vi spiller os, eller... Den skal være mindre. Husk at lave den mindre. Lortflue. Hvad mener du med mindre? Du forstår godt, altså. Nå, skal de være mindre? Jeg troede, de skulle være højere. Ja, det var fordi jeg failede, tror jeg. Ding ding ding. I'm so lucky. Hvorfor kan vi ikke gøre det sådan, at det ikke laver? Hvad? Hvorfor kan vi gøre sådan, at det ikke laver, fordi... Eller det ser måske ikke så flot ud. Hvad mener du? Den skal jo passe sammen med alt det andet. Ja. Den skal være ligesom alt det andet. Ja. Så. Minecraft, det er bare et hyggespil. Man kan høre det der bagedysten. Kan man? Ja. Kan man det ved mig? Jakob? Ja, det tror jeg. Jeg tror... Jeg skruer lidt ned for min... Ej, fuck det. Det er overlevet nok. Ikke det sprog. Hvad? Du må ikke bande. Gjorde du ikke? Gjorde du det? Nej. Jo. Nej. Jo. Jeg sagde det jo lige meget. Nej, du sagde banord, jeg ikke gider at sige. Det siger vi ikke til nogen. Bare vent indtil vi bliver færdige med dem her, ikke, så sker der ting og sager, du. Gør det. Ja, men jeg tror vi skal lave taget, sådan som der forbinder dem her 4 dimensioner ting. Og vi bruger ikke så meget world edit, når vi filmer. Og Thomas skal nok prøve på at lade være med at være inde på serveren, når vi ikke filmer, fordi det er han lidt dårlig til at ikke gøre. Det er en fodserver. Kom ind. IP, den skal få Jacob i beskrivelsen, eller har du gjort det i den sidste video? Det gjorde det i den sidste video. Okay, godt. Kom ind og byg løs. Ikke med os, men... Ja, men med jeres venner for eksempel, eller brødre og søskende. Det er i hvert fald en hyggeserver. Ikke så meget chat, og der er world edit. Man kan højst world edit 600 blokke. Så det er det makse. Eller højeste. Men kan man ikke gøre det altså gang på gang? Jo. 600. Okay. Ja. Så det er fint ikke meget. Og I burde vide, hvordan man bruger world edit, så man virkelig bare noobet. Så er Jakob vel noobet. Jakob. Det er fordi jeg var inde på en server med en af mine venner, eller venner-agtigt noget, hvor jeg lærte at bruge world edit. Sådan der, nu går vi i gang med, Jakob, vi skal bygge dem her kubler. Ja, og hvis I ikke kan finde ud af at bruge world edit, og vi aldrig laver en video, hvor I lærer det,
Så skal I bare gå ind på YouTube og skrive det der. Eller, gør det her. Flyt dig lige. Jakob! Ja, sådan der, det der skal I bare skrive. Ej, Så I på YouTube, og så kommer der nok noget med, hvordan man lærer at bruge World det. Altså skriv lige til mig, så finder jeg lige til dig. Åh. Det mærker, hvordan du har sådan en god fantasi, Thomas. Det er bare lige sådan... Ja, men altså, jeg skriver helt vildt. Havde du et billede af det, eller havde du det bare inde i hovedet? Havde den inde i hovedet? Lol. Seriøst, mener du det? Ja! Lol. Lad være! Væk. Ah, Hvor er du henne? Nu ser jeg, hvad laver nu. der står træk håndtaget for at komme ind, det kan man ikke. Jo, du skal bare hive nogle andre håndtag. Man kommer ud med den her. Ups. What? Thomas? Prøv at se den klamme ting. Hvorfor gør den det der? Hvad? Ja, What? jeg kommer... Ja. Jeg spam med håndtaget, og så gik den der. Ej! Hvad er det? Lad mig se. Lol. Lidt. Kunne vi ikke lave en kæmpe iskrone her? Prøv lige at vente. Imens kigger vi lige på Sådan der. hus. Okay. Now it's working. Hey. Vi kigger lige på hus lidt. Det gør du bare. Eller nej, vi skal jo have bygget det der hus her. Hvad er der i gang med det her? I'm so alone. Ding. Det er et flot lille hus her. Hvad? Jamen det kunne, man kan bare lige game sig igennem her, tænker jeg, at det kunne. Du kan bare TPA mig, hvis... Lidt svært at gøre. Ja. Okay, jeg kommer lige tilbage, så hjælp mig lidt med taget her. Jeg har ikke en idé til det. Okay. Okay, det der, det lyder rigtig klamt. Det var bare fordi jeg fandt det der noget sindssygt hurtigt, nogen der lavede. Det du sagde, der var dit, men det var det ikke. Det var det også. Nej. Jo. Det er nogle professionelle bygger, der sikkert har lavet det her. Bortset fra det er lidt ulækkert. Der er ikke nogen til at passe der. Kun den der måske, men der er også en her. Passe den der. Det passer ikke helt mindre end der. Det er ikke så godt lavet. Det skal passe. Men altså det er GG lige. Jeg kan sige, at det ikke lige helt er færdigt. Jeg tror bare, de har givet op. Nå. Okay, jeg har en idé nu. Lol, jeg kom lige præcis hen til dig. Bør du accept? Ja. Det giver ikke helt nogen mening.
Jeg kan godt have vand her, hvor der bare kommer vand ned. Ja, John. Men det bliver bare sådan lidt ugly. I think. Nå ja. Det gør det også. Det er bare meningen, man skal gå derinde. Jamen skal vi så en vej derind? Jo. Skal vi også dekorere derinde? Ja. Nå, det skal være husene til dem der munke der skal bo der. Ja. Skal vi ikke have munke? Jo. Okay. Og det tror jeg ikke, man kan. What? Hvad skete det der? Åh, det var mit lys, der fuckede der. Cave spider! Hvad? Cave spider! Kunne man ikke. Åh. Spawn villager! Nej! Man kan ikke. Nå, nu ved jeg så, hvad man laver. What var det? Ej. Hvad? Ej. What is... Det kommer sådan her. Lol, 8, 7, 6, 5, 2, 1. No, nej. Ja. Iron Golem. Hvad Kan man ikke? Nej. Nå. Lol. Snow Golem. Thomas, hvordan laver man en græsker? Eller sådan en snemand? Okay. Thomas, hvordan laver man en iron? Hvordan Okay, prøv. Okay, jeg tager lige med sig. Jeg synes, den har en dejlig mild smag. Sådan. Godt gået. Tak. Jeg ringer til dig. Jeg har ringet. Ringer du? jeg kan høre dig, du kommer mig. Okay, ring. Okay, der er netværksproblemer. Hvorfor står det hedder en snow golem? En snemand. Snow golem. Hvorfor står der monster ikke, altså? Drikker lige noget mælk. Thomas, skal du ikke lige have noget mælk? Her. Det er ellers godt med mælk. Nå. Vi ses. Hvad skal vi lave her? Nå, nu har jeg en mega god idé. Så skal jeg have guld. Nå, det er guld.
er det der? Diamant, nej, emerald. Lad os prøve den. Det virker af. Thomas, hvad synes du om det her? Så er der også lidt lys, når det bliver nat. Kan du finde ud af at lave det? Jeg forstår det helt ikke. Jamen det har vi jo under. Nej, vi skal ikke smarte. Det skinner lidt. Så kan der være lidt lys om natten. Vi skal til at være nat. Jeg tænker faktisk, at det aldrig bliver nat. Hvad laver du, Thomas? Det er sten der. Hvad er det, du ikke færdig med dit islot? Thomas. Hvad er det, du ikke færdig med dit islot? Jeg ringer til dig. Hey, yo. Jo. Hvorfor bygger du sten? Because I can. Jamen det er det jo islot. Ja. Det skal ikke blive dækket. Krystallen er så flot, det skal ikke blive dækket med sådan noget dårlige sten. Det ser da mega fedt ud. Det er ulækkert. Nu strammer du lige tissemanden. Ej, Thomas! Ej, nu strammer du lige garnet. Det må jeg lige sige, Jacob. Hvad gør jeg forkert her? Så. Så. Du er ulækker. Simon, du ser til at være så ond nu. Bare fordi jeg laver bare en elefant, så mobber de mig. Det passer faktisk. Det er ikke sjovt. Ej, hvad er der nu? Mit islot bliver ødelagt af brosten. Brunsten. Ja. Hvis jeg ikke synes, det er flot nok, så sletter jeg det simpelthen. Det der dumme stil. Jamen, det er det simpelthen bare for sygt. Videoen Lige skal hedde ansigt. Thomas' dårlige idé. Thomas' bedste idé. Thomas' dårligste idé. Thomas' bedste idé. Det skal hedde Thomas' dårligste idé. Brosten. Med is. I lige måde. Upi. Nej. I can fly, I can fly. And I can touch the sky. I can fly. I can fly. You is so lucky. Ding ding ding. Ja, ikke pjat her vel, ikke pjat. You are so lucky.
Ding ding ding. Thomas, må jeg ikke gerne prøve at sætte lava, så fjerner du med det samme. Nej. Please. Nej. Kom nu. Nej. Der skal ikke ske noget ved det. Jo. Nej. Jo. Nej. Ikke når jeg fjerner det, vel. Okay, så prøv bare. Så prøv. Let it go. Jeg dræber dig, hvis det er helt ødelagt. Man kunne ikke gøre det. Let it. Lol, man kan bruge vand, men man kan ikke bruge... Man kan ikke bruge lava. Jeg drukner mig selv. Hvorfor? Jeg flyver i water. Og drukner. I can't do anything. I die. Sæt min tab bliver flot. Det gør det. Okay. Hej Belle. Og Bella er jo snøhund. Hun Bella. er ikke engang 1 år gammel. Bella. Se mor. Jeg sidder og filmer. Du må gerne være her. Se mor også her på den her. Mor ser her til YouTube. Tag med headset på. Præcis. Hello, it's mom here. Ja, okay. Nu kommer du på YouTube, mor. Jeg har aldrig troet, jeg skulle op nu. Nu bliver du kendt. Hun er ikke nogen punkrot. Nå, vi har filmet alt for længe, Thomas. Jeg tror, jeg desværre, vi stopper herfra. Shit, hvor lang tid har vi filmet? 23 minutter. Okay, jeg siger hej, jeg siger farvel. Hej, nej, farvel og tak for denne sindssyge episode af noget Minecraft, og det har, nej! Og det har simpelthen været sindssygt hyggeligt at have med, og Mr. Pumpkin vil gerne sige hej også. Kan du sige hej, med Pumpkin? Nu forsvandt han, men... Hej, og Vi vi ses bare her fra den her video, og jeg har et pumpkin nu, og det er... Det er bare super. Ja, men John, vi ses du. Hvad? Jeg kan filme du stadigvæk. Ja. Okay, guys. And guys, vi ses. Hej. Hej hej. Nå, jeg er så vi ses. Hej.